Rasmus Andreasen. Nummer 6, Nikolaj Nybo. Nummer 7, Thomas Lauritsen. Thank you.
Stående! Ja, fandme jeg. Kom nu med! Michael! Michael! Ja! Nej! Der er ingen derinde, jo. Ej! Kom nu, alle sammen. Hey! Oj, det går ned, lort. Spil nu, spil nu, lort. Stærk Nybo! Ja da! Godt hjem! Sepp! Okay.
den der. Hvad så, mus? Tag Thomas! Er det Thomas? Tag den med, tag den ordentligt. Helt alene! Helt alene! Yeah! Jeg ved ikke, der kigger nu. Ja, to sekunder. Musen! Se mus! Kom. Prik. Ej, tag det gule kort, mand. Hvorfor tager han ikke det gule kort? Ja, eller roligt. Han scorer igen. Nej! Fornuftigt. Hey! Nej! Sådan! Hold på den! Nej! Nej! Han rører ham ikke! Han rører ham ikke! Det er rent, du ikke ser den første dommer. Linje! Okay. Tak for det. Come on! Yeah! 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 Yeah!